Joka vuosi noin 3500 suomalaista saa äkillisen sydänpysähdyksen sairaalan ulkopuolella. Siksi nopea ja oikeaoppinen auttaminen ovat tärkeitä. Välittömällä defibrillaatiolla voit pelastaa ihmishenkiä. Äkillinen sydänpysähdys voi sattua missä tahansa, esimerkiksi täällä. Tai täällä. Tai täällä. Tai täällä. Me Medidyne Oy:ssä haluamme olla tuomassa maallikkodefibrillaattoreita julkisille paikoille, meidän kaikkien turvallisuudeksi. Seuraavaksi näet Mortenin, joka sai 27-vuotiaana äkillisen sydänpysähdyksen. Ja hallo, det er sygeplejersken fra vagtcentralen. Hvad er det? Jamen, det er en, der kom løvende lige forbi mig, så pludselig falder jeg fuldstændig om bevidstløs og slår hovedet lige ned i asfalten. Det er starten af det alarmopkald, hvor Knud Kofod ringede 112. Jeg tager løbetøjet på og siger, vi ses til familien, og så løber jeg mig en tur, som var planlagt til at tage et sted mellem en halv og en hel time. Det næste, jeg husker så, det er, at jeg vågner op på intensiv afdeling. Morten Bertelsen er 27 år og ude at løbe igen. Men det var lige før, at han fik løbet for allersidste gang, da han var på ferie på Bornholm. For Morten Bertelsen fik pludselig et hjertestop. Noget han ikke begriber, da han vågner igen på hospitalet. De har sagt til mig, mens jeg har ligget i koma, at jeg har faldet og slået mig. Og det er så åbenbart det, der sidder fast i hovedet for mig. Det er, jeg har ikke haft hjertestop. Jeg har faldet og slået mig. Jeg vil ikke tro på, at jeg har haft hjertestop. Det er sommer, sol og ferietid. Vi er i den lille by Persker på Bornholm, hvor Knud Kofod fra Vejer Park er i gang med at vande blomster. Og lige pludselig. Og så passerer jeg hovedgaden. Og så når jeg lige ud for mig her, så pludselig så falder jeg fuldstændig på næsen. Det her er de sidste minutter af Morten Bertelsens liv. Løbeappen på telefonen viser, hvordan løbet gik, men stopper brat her midt i Persker by, hvor hjertestoppet pludselig rammer. Da Knud Kofod kommer hen til Morten Bertelsen, er han ikke i tvivl om, hvad der er sket. Der er hverken puls eller vejrtrækning. Og han ligger, han har slået sig meget, og han tager øjnene i vidt åbne øjne. Og han reagerer slet ikke stadigvæk? Nej, nej. Nej, vil du også skal tjekke hjertemassage? Her sidder Knud Kofod lige på det sted, hvor Mortens liv, så at sige, lå i hænderne på ham. Han rekvirerer hurtigt en ambulance på 112, går i gang med hjertelungeredning. Og hurtigt kommer to tyske turister til for at hjælpe. Og så får de besked over telefonen, at der er en hjertestarter oppe i brusen. There's a supermarket up here. They got a defibrillator hanging there. Could you please get it? Yes. Konen hjælper med at give kunstig åndedræt, mens manden hurtigt kører de 500 meter til brusen for at hente hjertestarteren, som hænger der. Hurtigt er han tilbage igen. Don't touch. No, don't touch the patient. Ja, de lader nu. Og så sætter jeg hjertestarteren på. Det var overraskende slet. Og så fortæller den, hvad man skal, og så må vi støde en gang. Ja, han var heldig, at I var i nærheden. Det hele startede ellers som en rolig feriemorgen for familien. Hustruen Anna og Morten var sammen med de 2 måneder gamle tvillinger og deres svigermødre på Bornholm. Så sidder mig og svigermor og spiller lidt kort ude i haven og nyder vejret. Og min mor, hun er i bad, mens, og så bliver jeg så ringet op af Mortens kusine, at Morten simpelthen er faldet om med hjertestop. Rør ikke patienten. Analyserer. Stød anbefales ikke. Giv hjertemassage og indblæsninger. Hjertestarteren fortæller Knud Kofod, at han igen skal give hjertemassage til Morten Bertelsen, og han fortsætter ind til ambulancen er fremme. For når en person har fået hjertestop, mister man 10% overlevelseschance per minut, der går, hvis der ikke gribes ind. Og med en responstid på ca. 12 minutter fra alarmopkaldet går ind, til ambulancen er fremme, er der ikke mange chancer tilbage for at redde Morten Bertelsen. Men i Persker kæmper de for hans liv. Heldigvis er der nogle mennesker, der uden tøven hjælper alt, hvad de kan. Og det gør, at Morten Bertelsens hjerte begynder at slå igen. Morten er stadigvæk bevidstløs, men hjertet slår. Det er næsten helt sikkert, at Morten Bertelsen ikke havde overlevet, hvis han ikke havde fået hjertemassage og et stød fra hjertestarteren, før ambulancen var fremme. Og i dag har Morten Bertelsen det godt, hygger sig hjemme med tvillingerne og hustruen Anna. Glad for livet, og glad fordi der var nogen, der hjalp, da han havde brug for det. Vi har nu lige set filmen
omkring Morten Bertelsen, der blev reddet i sommer. Jeg vil nu vise jer, hvad de gjorde, der havde afgørende betydning for, at han i dag er i live. Hvis du er vidne til et hjertestop, er det vigtigt, at du altid med det samme ringer 112 for at få professionel hjælp frem hurtigst muligt. Der er nu en ambulance på vej, og det er vigtigt, at vi starter med hjertemassage og kunstig åndedræt, indtil ambulancen når frem. Jeg vil nu vise dig, hvordan man giver hjertemassage og kunstig åndedræt. Du starter med at blotlægge brystkassen. Placer nu din hånd midt på brystkassen. Læg den anden hånd ovenpå og fletter fingrene. Læner dig godt ind over personen, strækker din arme, og du er nu klar til at give hjertemassage. Når der er givet 30 tryk, så kan du give 2 effektive indblæsninger, hvis du er trænet til det. Skab fri luftveje igen. Luk af for næsen. Lav 2 indblæsninger til personens brystkasse hæver sig, og fortsæt herefter med hjertemassage hurtigst muligt. Vi er nu så heldige, at der er kommet en hjertestarter frem, og jeg vil nu vise dig, hvordan man bruger den. Man tager låget af. Når man tager låget af, så ligger der en pakke med elektroderne i. Åbn pakken og tag elektroderne ud. Fold dem ud og placer det røde kryds midt på brystkassen, der hvor du giver hjertemassage. Træk først i totallet. Kør din hånd hen over, så er du sikker på, at elektroden klister godt fast. Apparat OK. Voksede elektroder. God hjertemassage. Hvis personen har behov for et stød fra hjertestarteren, vil hjertestarteren fortælle dig det, og du skal blot følge dens anvisninger. Rør ikke patienten. Analyser. Stød anbefales. Rør ikke patienten. Tryk på den blinkende stødknap. Der stødes. Alle væk. Stød afgivet. Giv hjertemassage og indblæsninger. Redder du liv, eller ser du på? Gør som os. Medidine, making a difference.